Hej, jeg hedder Kalle Fidus. Har du en god og stabil indkomst, uden betalingsanmærkninger, og dermed overhovedet ikke brug for at låne penge eller leve på kredit, så er du meget velkommen hos os her i Fidusbanken. Vi hjælper dig lynhurtigt med at oprette et passende stort fiduslån, som vi her i banken kan skabe ud af den blå luft, bare med et par enkelte tryk på tasterne, så du så forpligter dig til at tilbagebetale med renter. Alle renterne, dem beholder vi selv her i banken, da vi jo ikke har lånt pengene af nogle andre, og skal derfor ikke betale nogle renter til andre. Mens at de afdrag, du betaler på fiduslånet, det får simpelthen fiduslånet til at gå op i røg, efterhånden som du betaler dem. Overholder du så dine forpligtelser, ja, så tjener jeg personligt en masse ekstra bonuspenge, og overholder du ikke dine forpligtelser, ja, så får jeg bare min faste løn. Og samfundet kan så sidenhen blive presset til at betale for at holde hjulene i gang, eller for at undgå panik. Dette kan naturligvis kun lade sig gøre ved, at vi samarbejder med alle andre banker, som også laver fiduslån. Det er blandt andet derfor, vi har tidsfrister for bankoverførsler imellem bankerne på 3 til 5 bankdage. Det giver os i bankerne tid til at placere og balancere og udligne bevægelser af disse fiduspenge mellem bankerne, så de enkelte banker ikke risikerer en for stor forskel mellem deres faktiske kontantbeholdninger og kontopenge eller fiduspenge. I øjeblikket er forholdet på landsplan 1 til 25, eller på anden måde sagt, at kontantbeholdningen er på ca. 4% af landets samlede sparekontobeholdninger. Det betyder så også, at hvis alle sparekontoindehavere i landet, de gik ind i deres bank i dag og krævede banken at udbetale, lad os sige 6% af deres indhavende kontant her og nu, så vil alle bankerne i hele landet gå fallit. For så mange kontanter findes der nemlig slet ikke. For 70 år siden var forholdet 1 til 2, og ikke nu som 1 til 25. Men siden 80'erne, da vi privatiserede bankerne, har situationen kun blevet værre og værre. Sidst har samfundet måtte betale var i 2008-2009, og næste gang, der tror jeg, det bliver i 2018 eller 2019. Fordi hvor der tidligere kunne gå op til 20 år mellem de kunstigt fremstillede og skabte finanskriser, har vi nu en forværret situation, så tiden mellem finanskriser og bankkrak er mindsket til det halve. Og så kunne man spørge sig, hvem vinder ved det her? Ja, det gør jo de, der har direkte adgang til kontanterne og tastaturet. Jamen, hvad med bankerne, der nu, for eksempel også som den svenske regering, de vil jo afskaffe kontanterne? Ja, nemlig. For så er det kun dem, der har adgang til tastaturet, der har styr på finans- og fiduspengene og finanserne. Jamen, hvordan kunne det her lade sig gøre? Hvordan kunne det gå til? Det må da ikke have sket på demokratisk vis. Både ja og nej. Ja, fordi politikerne, vi har valgt, har tilladt det her at ske. Og fordi vi som vælgere ikke har krævet politikerne for ændringer i de her forhold og love og regler. Og nej, fordi hvor politikere har misinformeret vælgerne, så vælgerne ikke forstår at gøre indsigelser eller kræve indsigt og åbenhed. Hver gang krisen indtræffer, er løsningen altid, at de, som har, de får noget mere, og de, som ikke har, de får mindre. Det er aldrig modsat. Spørgsmålet er, hvor meget mindre skal der til, før det er nok? Hvor lidt vil befolkningen stiltiende acceptere? Eller hvor ligger grænsen til oprør? Ja, det ved du lige godt som jeg.